Ja. Jeg gav jer falske forhåbninger. Jeg forventer, jeg hvad er det, det hedder? Hvad skal jeg sige? Yes. Jeg lagde nogle videoer, hvor jeg sagde, hey, jeg skal til at streame, så derfor har jeg brug for tid sammen med kræfter. Men det var 50-50 sandheden. Det er fordi mig og en kammerat, vi røg hash, og I ved godt, jeg ryger, så det, jeg ryger, ryger, og det var bare sådan, at så kunne så være sløv, og så være det, og så være det, og så videre. Og derfor havde jeg brug for mere tid til at samle kræfter. Og jeg tog det sammen med min lærer om det, at jeg tror, jeg skal ikke, jeg skal, jeg er egentlig indtil, jeg nok skal tage, ikke gøre det til en hverdagsting. Og fordi, altså de sidste par uger har jeg røget meget, altså jeg har røget meget, så det, og det er først nu, jeg begynder at tænke, hey, det skal ikke gøres til en hverdagsting. Det skal ikke gøre det til en hverdagsting. Og jeg anbefaler ikke, at nogen af jer ryger hash, så det men det gør sløv, det gør dumt. Du får det godt, hvad nu det hedder, en halv dag, og så er du færdig, og færdig resten af tiden, så ryger igen. Og jeg følte, jeg var klar til at lave video på gamingkanalen, men det er jeg bare ikke. Altså, jeg har det ikke særlig godt for tiden. Altså, jeg har det sådan 50-50 og så videre, og folk trykker på mit humør, og så videre, de siger, og de siger, og så, altså, jeg skal pointeres på, hvad fejl jeg gør. Og jeg tror, for at jeg kan komme igennem den her vinter, så bliver jeg nødt til at tage vare på mig selv, og det er at noget, det hedder, at passe godt på mig selv, og så lave en video, når jeg har brug for det. Jeg kan ikke komme to videoer hver dag i december, som jeg altid ønskede. Og det er på tide, at jeg må indse, at det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lige nu. Jeg kan ikke lige nu. Jeg lover jer, at det kommer til at ske. Jeg drømmer om den dag, hvor vi kan lave to videoer hver dag i et helt år på denne kanal. Ved du, hvor fedt det lyder? To videoer hver dag på et helt år. Det er en drengedrøm. Jeg vil gerne gøre det. Men det kræver også, at jeg får taget mig sammen til det og får gjort det. Men lige for tiden, så kan jeg bare ikke. Og jeg har rigtig mange planer med Crash og Fall Guys og alle mulige snakkevideoer osv. Men jeg kan bare ikke lige nu. Og jeg håber, I kan bære ved mig. Og jeg ved, jeg skulle ikke give jer falske forhåbninger, men jeg tænkte sådan, hey, jeg vil med at skubbe det, skubbe det, skubbe det. Jeg skal ikke skubbe det mere. Nu er jeg ærlig overfor jer. Jeg kan ikke for mig selv. Jeg kan ikke lige nu. Der vil gerne komme video på den her kanal. Jeg kan ikke lige, at der kommer to videoer, når der kommer en video, men der kommer videoer. Der vil bare ikke komme lige så mange, så det er jeg ked af. Og det bliver sådan lidt. Jeg vil gerne have den glæde. Ja, men noget det hedder at med at lave videoer, og det har jeg bare ikke lige nu. Jeg stopper ikke, men jeg skal have den glæde med at sige, okay, nu skal jeg i gang, nu skal jeg i gang, nu skal jeg i gang, og det kræver lidt tid, på grund af jeg har det så skidt. Og det er for tid, at jeg skal tage vare på mig selv, og så lover jeg, når jeg er klar igen, så kommer jeg 100% stærkt tilbage. Det her, det er kun begyndelsen. Giv mig noget tid, og så får I det bedste år på dansk YouTube. Det lover jeg jer. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi, når jeg er klar. Hej.